Hej, jeg hedder Anders. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at fortælle jer om noget, jeg brænder rigtig meget for, nemlig at hjælpe handicappede. Handicappede er et alt for overset område generelt, men nok specielt inden for kørekortområdet. Der vil jeg rigtig gerne gøre noget mere. Efter hvad jeg har kunne finde ud af, er der ikke så mange steder, der underviser handicappede i at få et kørekort, og jeg tror, det kunne være spændende. Jeg har siden jeg startede med at køre turistbus, brændt meget for at give handicappede og gangbesværede en god oplevelse på deres ferie, og også i deres hverdag derhjemme. På turene sydpå med de forskellige grupper handler det rigtig meget om ikke at tænke på sygdom og heller ikke at snakke om sygdom, for det gør man rigeligt til hverdag. Men i stedet fokusere på de positive ting. Derfor påtog vi os også opgaven at hjælpe dem i alle henseender, så de kunne have en rigtig dejlig ferie, lige bortset fra personlig pleje. Det kunne være alt lige fra underholdning i bussen, frokost, små skarpe, indbæring af bagage til deres værelse. Hvis sengen er for lav, klodser vi den op. Vi opsætter også sugekophåndtag i badeværelset. Og rundvisning på de forskellige udflugter samt fortælling herom. Jeg blev desværre fyret fra mit arbejde her sidste år, og ser det egentlig som en springbræt til noget, jeg har drømt om længe. Nemlig at blive kørelærer med speciale inden for handicappede. Jeg mener, det er vigtigt at passe specielt på vores handicappede i samfundet, da det rigtig tit bliver overset i hverdagen. Det handler om medmenneskelighed over for andre mennesker, samt almindelig respekt. Der findes mange forskellige slags handicap, og dermed også rigtig mange forskellige måder at indrette en handicapbil på. Så det, der er vigtigt, er at have en bil, der kan bruges til alle de forskellige slags handicap, der findes. Også de forskellige slags, der så kan få et kørekort. Det er nemlig ikke alle handicappede, der kan godkendes til at få et kørekort. Det kommer meget an på den lidelse, vedkommende har, og er der også et spørgsmål om sikkerhed, både for sig selv, men så sandelig også over for de andre medtrafikanter. Handicappede har over de sidste mange år oplevet, at deres tilskud til diverse hjælp og hjælpemidler bliver skåret mere og mere væk. Og jeg frygter, at man også vil tage den lille del af frihed, som et kørekort er, væk fra dem også. Det eneste jeg gerne vil, det er at vise folk, at handicappede altså også er mennesker med de samme rettigheder som os andre. Og kan jeg gøre bare en lille forskel ved også at gøre min køreskole åben for handicappede, så mener jeg, at jeg er nået et stykke af vejen. Tusind tak fordi I lyttede. Gør en forskel.